Nå, vi er kommet op i studiet. Og du har kørt os øh, sikkert herhen. Det var fantastisk. Fra en skala på en skala. Ja. 1 til 10. Ti, hvor sikkert følte du så, er det, at jeg kørte dig herhen? 7. 7? Ja. Nå. Men det gik også smooth lige ind til det med bussen. Jamen, det er det. <laughs> og jeg de har faktisk jo haft dårlig lige siden, fordi han så så forarvet og sur ud og forskrækket ud på mig. Og man kan jo ikke sige undskyld, du til på. Wow, man, man, har ikke undskyldstegnet. Der er ikke sådan... Øh... vores fotograf, Kristina hun sagde til mig, at jeg spurgte hende lige dernede, mens vi gik op. Så sagde hun, jo, man kan gøre sådan her. Du ved sådan, løfte hånden flat op, ja. tage den op, og så være sådan lidt... Nikke og knowledge. kigge dybt i øjnene. Ja, sådan. Ja. Jeg den var på kender, min du kappe. Ja. <laughs> det var mig, der var ved at gøre sådan, at du var ved at smadre mig, fordi det er dig, der var det store kørt Ja. Ja, ja, men ellers synes jeg da også, det gik godt. Ja, det synes jeg også. Nå, men, øh, hvad hedder det, inden vi skal øh, lige gå i gang med vores venindebog mm -hmm. Nå, så har du noget du vil sige Nej, nej, så vil jeg bare sige, hvad afsnittet skal handle om Nå, i dag ja. Fordi mm -hmm. det er simpelthen Det er et meget specifikt dilemma, vi har fået ind. Det er et meget specifikt dilemma, og det er et dilemma, jeg elsker Altså jeg synes simpelthen, det er så sjovt og <laughs> så spændende Altså, jeg elsker det hele vejen igennem, jeg elsker det så højt. Nå, men det, det kommer vi til, men det handler i hvert fald om babynavne og veninder, og hvordan man må bruge hinandens øh, navne eller ikke, og hvordan man forholder sig til, til det. Mm. Og der er en, der har skrevet et fuldstændig fantastisk dilemma her, ikke? Mm. Ja, enig. Men først så har jeg jo et fuldstændig fantastisk venindebogspørgsmål med. Ja, det er rigtigt. Altså, du, det, det kan du ikke lide, jo. Jeg er lidt trist over det. Hvorfor? Jamen, fordi det jo er lidt trist, det der med at skulle dø en dag og sådan noget. Det synes jeg bare er sådan lidt. Men det er sjovt at tænke på en fest der skal øh, holdes for en mand, som har gået bort. Prøv at Jamen, se bare den formål, man øh, øh. ligesom får. Ja, jeg tror det er fordi jeg er, er ligeglad. Altså det er primært. Nej, okay. Vi ja. kan lige sige spørgsmålet er ja. øh, beskriv hvordan jeres øh, begravelse skal være. Og, og, så sidder du simpelthen og siger, at du er ligeglad. Hvis ja, der er en jo. fest i denne verden, jeg er ikke er ligeglad med, så er det den nu med, med Men grønse. det er jo fandme trist, at det er den eneste fest, du aldrig nogensinde kommer til, til så den, du går op i. Jeg, jeg har det jo omvendt. Jo. Jeg kommer bare ja, i kiste. det er rigtigt, Det er rigtigt. Ja. Jeg, tænker, jeg, jeg, tænker, jo netop, jeg er der jo ikke, så det er jo pisse ligegyldigt. Du er der? Jamen, jeg er der jo ikke. I ånden? Ja, jeg er i okay. Ånden. Men, men på mange, okay. på mange du måder, starter med så, at så det er det jo ens, ens det. og det går jeg meget op i. Nå, okay, jeg går okay, meget det gør op du. i mit eftermæl. Jeg går okay. meget op i... Um... Hvad for en skal du have? Ja, jeg vil bare have, at der mange, der græder. Altså. Fordi de elsker dig, eller fordi de respekterer dig som kunstner? F kunstner? Jeg skulle da ikke kunstner. Altså, du ved, du laver en bog lige nu, og... Nej, nej, nej. De skal bare græde, fordi de keder af det. Altså, Hvor, fordi de elsker dig, fordi de kender dig personligt. Elsker Så det er mig ikke sådan... og alt, hvad jeg nogensinde har rørt ved. Og gjort. og udgivet og sagt og spurgt om. <laughs> og alle de bruger der, altså sådan alt mig som hele den kvinde, jeg er. Ej, jeg kan i hvert fald godt lige så stille gå i gang. For det første, så har jeg jo nogle gange håbet, altså sådan, det er det, det, det øjeblik, hvis jeg kunne få lov til at opleve et øjeblik, som jeg ved, jeg ikke kommer få til at opleve, mm. så vil jeg gerne opleve min begravelse. Det eneste, der er lidt nøjere ved det, er, at hvis jeg fik lov til at kigge i krystalkuglen og se min ja. begravelse, så ville det også være, at jeg kunne se det bare om 14 dage. Og det er jo ikke så fedt at opleve. Nej, det vil man ikke gøre. Nej, nej. Er og sådan, du, så, men, altså, du se, der er min... også flere andre, nøje andre ting ved det, fordi du vil netop også kunne se, når den der person græder ikke. Ja, eller den der person er der ikke. Ja, jeg Simon så også død før mig. Det er jo sådan nogle ting. Men, ja, eller sige. Altså sådan, hvorfor kunne hun ikke? Hende, min veninde. Jamen det <laughs> se selv, du er ikke ligeglad. Du går af altså, rødt. <laughs> og, nej, og, men, det, nej, hvem, nej. nej, nogen, nej jeg, jamen, hvis jeg kunne se det i dag, hvis jeg mm. kunne se det nu, så ville jeg da begynde at føle, muligt. det er også derfor, jeg aldrig ville se det, men når jeg først er død. Ja, så er jeg pisselig glad. Ja, hjemmesøger Gud okay. og hver mand, der ikke dukker op, hvis de stadig er i live, når jeg er død. Og så er det sagt. Så hvis jeg nogensinde skulle dø, så kan jeg det på bånd her. Ja. Ej, jeg kunne godt tænke mig en mm. øh, begravelse, øh, hvor der skulle være sådan en meget stor gæsteliste. Ja. Jeg vil gerne have de mennesker, der er tilbage omkring mig, de gør sig rigtig umage. Der skal komme mennesker fra nær og fjern. Og man skal ikke, jeg kender nogle gange med mig selv, når der har været begravelser, så har jeg været i tvivl, om jeg kunne tillade mig at komme. Hvor jeg kunne, på mærke, kan ja. vide, hvis min gamle gymnasieven øh, Mads gik bort, ja. om det så var random, jeg kom. Men ja. han var jo min bedste ven i tre år, og jeg tænker tit på ham. Så jeg vil gerne komme, men jeg vil ikke... Altså, du ved sådan. det synes jeg ikke er random, men jeg synes mere... Med, altså, der er sådan nogen, som er mere perifære. Altså for eksempel, sige, en chef, du har haft, eller en kollega, som ja. du har arbejdet sammen med et halvt års tid, hvor man tænker, er det mærkeligt for familien, og vil de være sådan, hvem er det? Ja. Og sådan, altså. Man skal bare komme min. Ja. Alle skal komme. Alle, der nogensinde har tænkt, at de kunne overveje det, bare kom. Jeg vil og gerne folk, der hus. ikke kender dig. Altså er også er fremmed, fremmed. Lytter af podcasten her, ja, for eksempel? Ja, de er mere end velkomne. I er velkomne. Okay. Det synes jeg faktisk. Også selvom, at, podcasten ikke eksisterer mere på det tidspunkt. Så kom, hvis du engang lyttede til det er to venskaber. <laughs> og så øh, vil jeg gerne have, at der er nogen, der ligesom laver sådan en GoFundMe, sådan at øh, når man kommer ind, ja, du så ikke mig, Money der skal never sleeps. Ja, præcis. Så skal pengene gå til noget, måske et rytteri et sted, eller en hestefarm for pensionerede heste, der er blevet mishandlet. Måske til... Øh, øh, Gaza eller et eller andet. Jeg pære. håber, hvad fanden der er, at Gaza, når jeg dør på et tidspunkt, er blevet frit palæstina. Ja. Men øh, et andet noget andet. Ja. Altså, hvad ved jeg? Et eller andet, ikke? Altså, der er brug for på det tidspunkt. Hungersnød, øh, global... noget øh, godt. Noget i min ånd så det fortsætter. Man kan jo lytte til alle de afsnit og vil... finde ud af, hvad du går op i. <laughs> Skriv ned. Ej, men du ved, så når, jeg vil gerne sådan ligge, og så skal folk det mindes mig som hende, der mm. she was bigger, the bigger person. <laughs> <laughs> og så vil jeg gerne have, dig, der er noget mad. She was the bigger person. <laughs> <laughs> Hun var så gavmild. <laughs> der skal være middag. Folk må gerne øh, være ven. De skal græde. Selvfølgelig skal man græde og være trist, men man behøver ikke at tage sort på. Jeg synes faktisk, det ville være dejligt, hvis man snart kom i det tøj, man allerede skal ja. på. Øh, der skal stå nogle billeder af mig op ved alderet. Og så vil jeg jo rigtig gerne have, det har jeg også tit tænkt på, hvis nu er jeg døde, øh, og jeg blev mere kendt, meget kendt. Mm. Øh, så kunne jeg også godt tænke mig, at der blev nogen, der lavede sådan en montage af sådan en videoklip med mig. Altså lidt ligesom i øh, Love Actually. Sådan noget. Ja sådan noget, hvor det at synes man jeg var virkelig rigtig smukt. får Ja, det ja. var virkelig smukt. Ja. Det skulle køre op bag min kiste, ja. min urne, fordi jeg skal brændes. Ja. Øh, og så skulle det køre, og så, sådan der, og så skulle det være, at folk kunne se sig selv. Og, ej, nej, nej, det var dengang, vi var til kaffe, mad og kaffe efter <laughs> <Personale> fest. Nationale <laughs> fest. Så noget. Øh, og, og så skulle du jo gerne holde taler. Det gjorde jeg jo også til min 30-års. Så skrev jeg jo også, jeg ønsker mig ikke nødvendigvis nogen gaver, men jeg ønsker, at alle lever et indslag. Alle, der kan finde ud af det, og tør, de skal sige ja. noget. Øhm, der var så alle skal på. stille sig op i kirken. Nej, nej, nej. Men nogle stykker, tak. Ja, det, men der var mange. Altså sådan alle, altså sådan... Du skal blandt andet gerne sige noget, fordi du ja. har ordet i din magt. Ikke? Så du skal riggede. holde en sørgelig tale. H hvad vil være din drømmetale for mig? Hvad skulle jeg sige, som ville gøre dig allermest glad? Du skulle bare rose mig. <laughs> altså, det er seriøst. Men det... Husk alt, hvad jeg sidder og siger det nu. Jeg lyder forfærdeligt, men jeg er død. Ej, men altså, husk, jeg husk, det. husk, at du er the bigger person. <laughs> Ej, mand. Men det... men det er bare, fordi jeg ved, at det er sådan noget her, der altså Ej, jeg skulle bare... Nå, og så, være... så skulle du holde tale, og ja. nogle andre skulle holde tale. Og det skulle bare være, som taler, som, som regel er, sådan... Rørende, vi, lidt sjov. Vi vil hende for, for hendes ja. altid gode humør. <laughs> <laughs> og hendes gode kørsel på vejene. Ej, øhm, og så bagefter skulle der være lang bordsmiddag. Hvad øh, skulle Simon gøre? Øh, han, kunne ikke, han var knust, tror jeg. Han, han, ikke <laughs> han, kunne noget ikke. Noget. han kunne ikke sige noget, han kunne ikke sige et ord. Ja, han, var knust. han skulle ikke engang op og sådan prøve, og så, <laughs> og så gå ned igen, jo. fordi det var for hårdt. Nej, jeg bliver lidt trist, når jeg tænker på Sim. Han må selv bestemme, hvad han vil. Men I andre, I puller op. <laughs> hvad hedder det? Um, og, og så er der lang påskmiddag. Der, det er Alice Bari, blandt andet, der har ja. lavet alt muligt lækkert. dyb. Og så er der fest. Nå, så skal okay. folk feste. Ægte feste? Ja. Hyggefest. Man skal ikke sådan her, have det ubehagelige fest. Men der må godt, så kommer der liveband og spiller Shubadua. Du må gerne Dua. have det sjovt. Og der skal være Valen Valborg og sådan nogle sange. Sådan nogle, uh, sådan noget, hvor man får tårer i øjenkrogen, hvor man tager hunden med sig ind i himlen. Sådan noget rigtig hyggefest. Hvor er du og Anton De er nok døde på det tidspunkt. Hvad er jo For jeg skal jo op til dem, kan man sige. Ja, selvfølgelig. Øh, ja, og det, så krammer folk, og solen går ned, og det er i Hundestad et sted, tror jeg. Nede ved vandet. Og er det så, i kirke? Ja, det skal godt gøre det lidt storslået. Mm. Og så er der også helt klart nogle mennesker, der ikke er velkommen. Men I ved godt selv, hvad mere. <laughs> Nå, må jeg høre om dit? Åh, oh. Jamen altså, hvis jeg, jeg, altså, jeg må virkelig indrømme, det er aldrig noget, jeg har sådan tænkt, altså, skænket en tanke, fordi jeg tænker, når jeg ikke er her, så kan det være lige meget. Men hvis jeg, hvis jeg ligesom bliver tvunget til det, som jeg gør nu, så øh, tror jeg, jeg har, eller jeg ved, jeg har meget samme ideologi omkring det, som jeg havde for mit bryllup. Som handler om, at det, der er vigtigt for mig, det er, at alle har det godt at gøre, og de gør det i den og med den energi, som de føler er rigtigt i forhold til, hvem jeg var, eller hvem deres forhold til mig var, eller hvad de selv har lyst til i deres sårproces. Øh, mere end hvad der er tradition for. Mm. Fordi det var noget af det, jeg blev fuldstændig beimst af, øh, da jeg skulle giftes. Det var, at der var alle mulige regler for hvad man måtte have på, og hvad man ikke måtte have på, og hvad for nogle farver, og hvad man skulle nå at gøre, inden klokken det, og sådan noget. Altså for eksempel sådan noget, skal være inden klokken 12. Så er det sådan, du har en fantastisk middag, alle har det fucking sjovt, lige pludselig skal man stresse igennem desserten. Altså sådan noget var jeg bare sådan, det, det gider jeg ikke. Jeg skrev også ud i invitationen, så skrev vi dresscode, tag det på, som du har allermest lyst til, har det aller i, vi elsker lyseråd, men det er op til dig. Øh, alle kommer lyseråd til din begravelse Ja. Ja, det vil jeg synes for dejligt. Yeah. Og, øhm, øh, og så og så skrev jeg, altså sådan, du må vidderligt have alt på. Pigerne må gerne have brudekjoler på. Drengene må gerne, altså sådan, du må have på, hvad du vil, øh, fordi jeg synes det er så noget jeg i hvert fald bare synes er rigtig trist. Det er det der sådan, regler omkring, at man skal et eller andet, fordi plejer noget og, og og ingen ved helt hvorfor den her regel er der og. Der er mange underlige regler i forbindelse med et bryllup. Der er også re ret mange ting i forbindelse med begravelse. Altså for eksempel netop det der med, at man skal lade sort på, eller man må ikke grine, og man skal være helt stille og sådan noget. Jeg vil hellere have sådan en lille smule i Grækenland. Der er det hele sådan lidt mere sydlandsk og så og man kan snakke lige vist lidt, imens også siger noget. Og, øh, det er sådan mere familiært og, og afslappet. Øhm, så jeg vil gerne have, at de bare... Dem, der var nærmest på mig, prøvede at designe et arrangement, som de synes var mega hyggeligt, dejligt, trygt, øh, rart. Øh, omstændighederne træde i betragtning. Og, øh, og sådan i min og vores ånd. Og så sorterede alt andet fra, som var mm. sådan her, gør man altid. Det vil nok være det sådan... Skal du brænde? Ja. Jeg skal sgu ikke spise endnu. Nej, det er det, det der, man ikke kan overskue. Det der spiseri. Noget spiser overne. Ja. Nå, okay. Nå, men... Så er der jo blevet svaret på det. Ja. Ved du godt, hvilken gavl jeg har ville til. <laughs> det kommer sgu da an på, hvad mine, mine familie og venner planlægger. Jeg men, har jo bare sagt, at de skal. Det, det er op til dem. Rigtig nok. Men har I sjovt bedugobane? Det kommer da an på, hvad de finder på. Der altså... kommer også et Ja, jeg har virkelig meget lyst til, at Spice Girls skal komme. Spice Girls skal jo snart øh, holde turné igen. Eller koncert. Altså, det tror man. De har i hvert fald lavet en stor plakat, hvor de står sammen med Harry Styles, hvilket jeg er fuldstændig ligeglad med. Jeg kan han være med på Spice Girls? Ja, jeg tror, jeg tror, han er den femte Spice Girls. Hold kæft, hvor er det sjovt. Ja. Nej, hvor er det, ikke, det er ikke det sjovt. Og jeg er i hverken... Jeg er faktisk ikke... Ja. Altså. Men jeg har det sådan... Pelle, altså, Pelle var også sådan... Det er virkelig åndssvagt, fordi... Alle, der kan lide Harry Styles, er ligeglade med Spice Girls. Fordi de er for unge. Mm. Alle, der kan lide Spice Girls, er lige glade med Harry Styles, fordi de er for gamle. Men jeg tror, det er fordi, de vil ramme hinandens målgrupper. Spice Girls vil gerne have alle de unge med, og Harry Styles vil gerne have de, dem over 30, Ej. under 30. Der er også mange, der Det er lidt de sikkert der, der skil ja. skilles, jeg har været mange veninder, som elsker, Spice Girls og Harry Styles. Ja. Okay. Men de, de er jo ikke var. Spice Girls længere. Eller sådan. så nu synes jeg bare, at Harry Styles er den fedeste, og så elskede de jo Spice Girls engang. Ja, jeg vil sige, jeg tror, at de færreste elskede Spice Girls kun en gang. Altså, så, så elskede de ikke Spice Girls. Men jeg mener, de lytter også altså til Spice Nu lytter de til Højstedt. Nå, no, yeah. altså, du sætter yeah, det ikke til. på. Ej, men jeg, nej, nej, men jeg sætter det på til fester. Altså, hvis vi, hvis vi skal danse, altså mine veninder. hvis man sætter Wannabe på, så er alle ude på den skuld. Ja. Stadig i dag. Fordi man, det, det bor i ens krop, ikke? Fordi det har bare fyldt så meget. Men det vil jeg sygt gerne se, og hvis de kunne komme til min begravelse, helt sikkert. Det er jo lidt specielt, fordi de er jo ældre end dig. <laughs> ja, det, det er det er selvfølgelig trist. Det er selvfølgelig Nå, trist. Ej, nej, prøv her her. Vi skal i gang med øh, vores dilemma. Det er langt. Det er langt, og det er fedt. Rigtig fedt. Hej, Ida og Maria. Jeg har et dilemma, som jeg synes, der mangler at blive snakket om. Baby Babyer og navne i vennegrupper? Spørgsmålstegn. Jeg har en tæt veninde, som jeg har været venner med i mange år, og som også kender min familie rigtig godt. Dog er hun flyttet til København fra Jylland for cirka fire år siden, og efter min veninde er flyttet til København, er jeg den eneste fra vores venindegruppe, som hun stadig har kontakt med, og jeg er også den eneste, der besøger hende og omvendt. For to år siden fik min veninde en søn, som hun har givet navnet Oliver. Min søster får en søn et halvt år efter, som hun også kalder for Oliver. Dette gør min veninde meget ked af det, på trods af at de ikke har set eller snakket med hinanden i flere år. Min søster har ikke skænket det en tanke, at det vil gøre min veninde så ked af det, da min søster føler at det er et meget normalt navn. Min veninde begynder så at sende screenshots af min søsters billeder af sin søn på Instagram til alle mine veninder og hendes gamle veninder. Hun skriver til dem, hun skriver til dem alle, hvor tavlig. <tryk> hun skriver til dem alle, hvor taglige min søster er at stjæle hendes søns navn, og at det er hårdt for hende at se offentligt på, øh, og at det er hårdt for hende at se offentligt på Instagram. Jeg finder ud af, at min veninde har skrevet til over 10 af mine veninder, som hun ikke længere snakker med. Jeg konfronterer hende og fortæller, at det gør mig ked af det, at hun skriver til mine veninder, og om hun ikke kan holde sig til at skrive til sine egne veninder, som hun snakker med til dagligt. Min veninde reagerer ved at gå i forsvar og prøver først at benægte det, men siger til sidst, at hun selvfølgelig vil tænke over det. Et halvt år efter lægger min søster endnu et billede op af hendes søn med teksten verdens bedste, Olli. Der går ikke mere end 5 minutter før, at min veninde har sendt billedet rundt til alle pigerne igen og skriver, hvor ked af det hun er over, at min søster nu også har taget hendes søns kælenavn. Jeg synes, det er svært, hvordan jeg skal håndtere dette, da jeg selv synes, det er et meget almindeligt navn og også meget normalt at kalde et barn, der hedder Oliver, for Olli. Jeg har ikke konfronteret min veninde endnu. Det skal siges, at det er helt færre, at hun har de følelser, hun har, men jeg forstår ikke, hvorfor hun skal dele det med mine veninder, altså hendes gamle veninder, som hun ingen kontakt har med ellers. Som hun ingen kontakt har med ellers. Jeg forstår ikke, hvorfor hun ikke bare... Jeg forstår ikke, hvorfor hun ikke bare skriver til hendes egne veninder i København. Hendes søster har en datter, der hedder... Nej. Min venindens søster har en datter, der hedder mig. Jeg har fødselsdag i maj. Tænk, hvis jeg begyndte at skrive til hendes veninder, at det er tagligt, at hendes søster har taget min fødselsdagsmåned. Ej, jeg ved godt, det ikke er det samme. Men helt ærligt, I forstår pointen. Hun var selv blevet så ked af det, hvis jeg begyndte at skrive sådan til hendes veninder omkring hendes søster og barn. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg lade det ligge? Skal jeg konfrontere hende igen? Og hvad skal jeg i så fald sige? Og skal jeg konfrontere hende på trods af, at mine veninder helst ikke vil have, at jeg går videre med det? Jeg synes, det er mega svært. P.S. Tak for verdens bedste podcast. I har hjulpet mig igennem enormt mange dilemmaer med mine veninder. Jeg kan jo starte med at sige, at min lillebror hedder Oliver. Ja. Øh... Og bliver han kaldt for Olli? Nej, det gør han faktisk ikke så meget, men, men, det, men, men ikke dermed sagt, at det ikke er, klart den mest oplagte ting at kalde en person, der hedder Oliver. Vi kalder min lillebror for Ål og Skål. Okay. Det er og ikke de... oplagt. Men, nej. men øhm, da vi på et tidspunkt skulle øh, i en venindebog give hinanden navne, bare sådan associationsmæssigt, mm. når vi kiggede på den anden person, og skulle mærke efter, hvad ville du være, hvis jeg ikke tænkte, du ved, køn eller dit eget navn, eller noget som helst ind i det, så sagde jeg jo, jeg føler, du er en olli. Nå ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og så sagde jeg, nej, men det vil jeg ikke være, jeg vil hedde Ivan. Ja, præcis. Ja. Øhm, men, altså, og det var Avid, uden at skulle støde nogen her, jeg har selv valgt navnet til min lille det faktisk mig, der fik lov til at bestemme, hvad han skulle mm. hedde, så jeg elsker det navn. Det er jo et ekstremt almindeligt navn. Altså det er jo simpelthen fuldstændig gennemsnitligt fuldstændig almindeligt navn. Jeg kunne forstå, hvis hende der, hun havde kaldt øh, sin søn for Charlatan, øh, Pibilotta, Viola, øh, Smørsteg, Pattegris. Men ville du selv, altså selv der, ville du det? Ja, yeah. det var det, jeg synes det var lidt mærkeligt, hvis der var nogen, der tog ikke præcis det samme navn Altså så vil jeg at det være sådan når jeg jo faktisk jo mig umage for at, simpelthen sammensætte en meget mærkelig kombination af navne, fordi jeg åbenbart gerne vil have, at det skal være super unikt. Jeg kan det ja. godt, så vil jeg, at det synes. Jeg har det helt anderledes. Du kunne have fundet det. på dit eget navn. Men Oliver, den kan du ikke. Altså, altså ja, jamen, jeg synes nemlig også, at der, der er to ting i det, fordi for det første er der det her med, at det er Oliver. Altså, det, det kan du simpelthen ikke. Det, det kan du ikke have nogen rettigheder over. Du, det, det kan du ikke altså sådan, hvis, præcis som du siger, hvis du vil have nogen form for sådan, det er mig, der har opfundet det her navn, så må du opfinde et navn. Altså, så må du simpelthen finde på et navn. Men prøv lige at høre, du var der også blevet lidt, du havde da kigget lidt skævt til mig, hvis jeg får en pige, Nej, og jeg, jeg, jeg så jeg kalder, og jeg kalder bar barnet Penelope Jensel. Ja, Jensel er mærkeligt, fordi det er et efternavn. Hvad så, hvis jeg brugte Jensel som mellemnavn? Og så Penelope Jensel. Altså Jensel ville jeg synes var underligt, men Penelope Diamanti Athene. Hvis jeg tog de tre? Det vil jeg kun synes var sjovt. Nej, stop. Nej, jeg mener det 100.000 procent. At jeg får en, en pige, og så kan tager jeg dine tre navne. Jeg kunne, ikke, jeg kunne ikke finde en negativ følelse i min krop omkring det. Jeg Ej, synes, okay. det var fucking sjovt. Men og, altså, øh, at altså, du ved, i den bedste af alle verdener, fucking sjovt, i den værste, ligeglad. Jeg kunne aldrig find, finde en negativ følelse omkring det. Jeg har, ald, jeg har ikke den der følelse i min krop af, at noget er mit omkring sådan noget. Altså, det er fuldstændig ligesom med tøj, hvis der er nogen, der køber det samme, jeg har på, ja, eller lægger den samme slags make op, eller vil låne mine noter i skolen. Eller, altså, jeg, jeg, jeg kan ikke gå op i det. Jeg har ingen dårlige følelser. Jeg bliver kun smidt. Hmm. Det er det en, Altså, det, det, det er sådan det bedste, og det værste er ligeglad. Det er de eneste følelser, jeg kan have omkring det. Jeg er blevet sur. Hvis, hvis du havde kaldt dit barn for Penelope Athene... Du Atene, tog de tre navne, og så, jeg havde Og så gjorde jeg det også. Ej, jeg synes, det var weird. Jeg synes, det var lidt lille smule creepy N men også. Men hvorfor? Så prøv at fortælle mig om følelsen. Hvorfor? Jamen, det er da bare fordi, det her er nogle navne, som betyder noget for mig. Jeg har sammensat dem men hvad, øh, på, en, på en... Hvad så? Det tager ikke noget så... fra dig? Jo, jo. Jo det, det, jo, det tager da mit navn. <laughs> det Jamen... tager da netop min... Igen, hvis mit barn hed Oliver, mm. Sofie, øh, Amalie, whatever... Altså sådan, men hvis du tager en hel navnekombination... Men det ændrer jo ikke på dit barns navn. Nej, men dit det ændrer dig på, at det jeg synes, stadig. det er lidt underligt, at du tager de tre. Altså, jeg Jamen vil det hvorfor? Være, jeg vil det, det er synes, det, jeg det jeg ikke forstår. Det, det, altså, det, det, det synes jeg bare er weird. Altså jeg vil synes, det var underligt. Jeg vil være sådan... Altså, skal vi så, altså sådan, hvorfor kan du ikke finde på dit eget? Jamen, jeg forstår bare ikke, hvorfor. Nej, nej, men det er, det er, ikke, det er forklaringen. Jeg synes det, jeg synes det, var creepy, at jeg havde en veninde, som var min så gode veninde, og at jeg havde kaldt mit barn Penelope Diamanti, altså, du ved, som ikke er gud og hver mand går rundt og hedder. Og at min veninde så var sådan, mit barn skal også hedde Penelope Diamanti. Så ville jeg være sådan, nej, du finder det skulle lige på dit eget marker. <laughs> du kan tage Penelope, men du tager sgu ikke også Diamanti. Det bliver sgu for Altså, det, okay. og, det, og, det, synes jeg egentlig, at det, det ja, så langt jeg forstår, kan jeg øh, meget godt forstå. Og jeg vil sige, at i min venindegruppe, ja. der har vi patent på navne. Vi har allerede haft den her samtale. Nå, okay. Fortæl har, Vi Har, ham det. Vi har jeg kommer ikke til at sige jo, nej, mit nej navn. men hvad er for en det samtale, I har haft? Øhm, nå, men det var når, når det har vi gjort allerede før nogen overhovedet fik børn, så snakkede vi om, hvad for nogle navne vi kunne lide, og så var det ja. sådan, okay, det er mit. Blandt andet så min veninde, Amalie, hun har ja. to børn. Øh, da de skulle navngive hendes øh, første søn, Ja. så kunne hendes kæreste godt lide mit navn. Og så havde Malie bare sagt, nix, det kan vi ikke, det er Idas navn. Og så, Ej, havde, sygt. så havde han været sådan, nå okay, nå, så, må vi så, altså, så havde de så heldigvis 50 andre navne, de også godt kunne lide. Ikke? Altså der, lad, mig, lad mig da sige, hvor de er kommet hen, og ved sådan, vi vil altså rigtig gerne kalde vores, øh, øh, vores søn for det her navn. Så havde først været sådan, men så havde jeg været sådan, fint nok, så gør det, men tak for at okay. Nå, jeg har det fuldstændig omvendt. Jeg, jeg ville synes, det var fucking hyggeligt, hvis mig og mine veninder havde børn, der havde hed det samme. Altså, det synes jeg bare er nuttet, og sådan, her, giver mig sådan en forbundethed, og også en forbundethed mellem, mellem de børn. Det vil jeg bare synes var, var dejligt, og sådan, ja, sødt, smirrende, hyggeligt. Ja, ja. Men altså, det er bare for at sige, det, vi kan, jeg, jeg, kan slet ikke forstå det overhovedet. Du kan forstå det, hvis det var et meget unikt navn. Ja, ja altså, jeg kan ikke forstå det her. Lad nej, mig nej, lige sige jeg det siger, sådan, du vil ville altså, kunne forstå det, hvis det var et meget unikt navn. Jeg ville jeg vil kunne forstå det, hvis det var... Nej, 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 jeg, ikke. jeg synes, der skal mange ting i det, lige præcis ja, den her Det skal konkrete. heller ikke være søster, og det, det, skal det er være det skulle være veninden og, og veninden, der så ja. havde konflikten. Ja. Og ikke nogen søster, der lige pludselig kan Ej, komme og sige, at din søster skal ude. ikke, eller sådan, altså, det kan man ikke. Nej, det er simpelthen så langt ude. Ja, det vil og jeg det er også søsteren, ikke. altså det er ikke engang din veninde. Nej. Det er hendes søster, der har valgt navnet Oliver, verdens mest almindelige navn. Men det er, jo men, kun Ej. for at sige, hvis, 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 men, hvis min veninde Amalie havde taget ja. mit navn, som vi altid har sagt, det var mit, og du havde dit. Og uden at vi informerer mig om det, så var jeg der. Jeg havde da skrevet en gruppebesked til vores fælles venner og været sådan, um, er det ikke mit navn. Og så havde de alle sammen været sådan, jo Ida, men det er noget, vi har aftalt, da vi var 15, og nu skal du komme videre. Og så havde jeg været sådan, okay, okay. Og så har jeg været lidt sur over det, og så havde jeg glemt det. Så havde jeg fået det på et andet. Ja, okay. øhm, men, men så bare for at sige, at jeg kan anerkende nogle af følelserne, og, jeg, ja. og altså, sådan, det kan jeg godt forstå. Eller sådan. Men det her, synes jeg, virker som om, der er jo nogen, der er jo kommet lidt ud på et skråplan. Altså fuldstændig. Jeg synes det er helt uhørt. Altså jeg synes det er helt ja, men det er det absurd. Men det sjoveste, det, det aller sjoveste, det, det, det er, når det begynder absurd. at blive sur over, at at de kælenavlet. også kalder kalder ham for Oli. Han må også hedde Oli. Ja. Altså jeg har jeg har en øh, ikke en veninde, men en kollega, som er øh, kærester med en af Palle Skovvenders, øh, som jeg var kollega med tidligere. Og øh, og de fik en søn så, sådan cirka samtidig med os og kaldte ham også øh, Bobby. Hmm. Og hans kælenavn er også Bobber. <laughs> og det har jeg jo altså, kun tænkt, nå, fedt. Altså, det forstår jeg da godt. Men har man ikke lort. haft snakken, så synes jeg heller ikke, man kan blive sur over det. Altså Nej, sådan, og de har jo ikke haft snakken, og hvis man det er jo du ved, det er jo kun fordi, vi i min venindegruppe rent faktisk har snakket lidt om ja. det der med sådan, det er mit navn, ja. og det er mit navn, og så har vi synes, det var sjovt og sådan noget. Så, ja. så, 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 så er det jo på en eller anden måde en italsat ting. Ja. Men altså, har man en kollega, og får man børn på samme tid, og bobby, altså selv Sim har jo sagt på et, på et tidspunkt sådan, hvis, jeg får, hvis vi får en søndag, så skal han hedde Bob eller sådan, så det er, også, det er jo også et navn, der lige ja. nu sådan er lidt, altså sådan er det jo altid Pelle med navn. Pelle har altid, det har altid ikke? vidst, at hans søn skulle hedde Bobby. Ja. Så der, der, der tror jeg også, altså hvis der var nogen, der havde sagt til mig, det må, det må du ikke, eller sådan noget, så havde jeg også været sådan, nej, det, altså. Men var Pelle også ligeglad, hvis andre hedder det, tror du? Ja, fuldstændig. Hmm. Ja, ja, han har slet ikke det der i sig heller. Han kan ikke mærke, han kan ikke mærke sådan noget. Men det er jo, generelt kan jeg jo godt lide at dele. Det er jo ikke fordi, at jeg ikke Nej, vil, men det er også derfor, jeg har svært at eller, forstå eller, det, fordi jeg kan ikke genkende men, den men, for jeg tror bare, at navne synes jeg er lidt noget andet end, en noter og, og, tøj og sådan noget. Det er jeg også ligeglad med. Altså, jeg, kan, jeg bliver også smidt, hvis der er nogen, der spørger, om de må låne min trøje, <laughs> eller hvor jeg har købt den og sådan noget. Hmm. Men lige med, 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 navne, der, det, det bliver bare meget sådan person, pa, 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 personligt på en anden måde. Hvor, jeg, hvor man også bare kan være sådan, du kan da godt opfinde dit eget. Men altså igen, så, så kan jeg også, ja, altså, så, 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 fik min veninde en kæreste, der også hed Simon. Det synes jeg også lidt var irriterende inden mig selv. Altså jeg blev jo ikke sur for hende over det, men jeg var sådan, oh, det er jo min kærestes navn, og det er da om noget et endnu mere almindeligt navn. Og da hun så lige så begynder at kalde ham for Sim, så er jeg sådan, det er mit kældnavn inden mig selv. Tænker, det har jeg ikke hørt nogen andre kalde en, der hed Simon før. Det er noget jeg har fundet på. Nej, hvor det er sjovt. Altså så, så bare for at sige så reagerede du på det og du? nej ej, sagde jeg sagde ikke noget. Nej det kan man jo ikke. Altså jeg er jo ikke jeg er jo ikke altså. <laughs> du ikke det vem's. begynder at blive kuk, når, ja. når man altså nej, men jeg kunne da mærke lidt ind i mig selv ja. nogle nogle følelser der kom ja. frem. Altså så så, så så bare for at sige sådan, jeg, jeg, er, jeg er ikke hævet over det her. Nej. Men det det her. Mm. Men det er jo også det er jo, det, man ved jo altid når, når, når folk reagerer så outrageous som mm. det her jo på mange måder er så er det er jo fordi hun her hun har jo hun savner jo sikkert de der piger hun, altså hun flyttede til en anden by og startede et helt andet liv, og de andre de har alle sammen stadig hinanden. Og sådan ja. noget. Så det, det, er jo tit nogle ting, som man skal se i et meget større perspektiv, når folk ja. reagerer så fjollet som mm. det her. Ja, fordi kan vi ikke lige starte med at konkludere, det er fjollet. Jo, jo, altså, det er fjollet. den her situation, den er helt fjollet. Jo. Altså, det, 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 er så fjollet at føle, at man kan tage patent på navnet Oliver lige meget. Altså, lige meget om det så er din bedste veninde nærmest, ikke? Fordi det, Oliver er meget normalt. Ja. Meget normalt. Det er i hvert fald fjollet, så længe der er ikke er blevet aftalt andet indbyrdes. Ja, ja fuldstændig. Og, og, så er der rigtig mange ting, der gør det ekstra fjollet. Ikke? At det så ikke engang er hendes veninde, det er hendes venindes søster, og de har aldrig snakket om det, og så videre, og så videre. Mm. Men når vi så lige har konkluderet det, så lad os se, sikkert lige snakke om, hvad der ligesom mere er i det her, ud over det der navn. Fordi der er jo bare hele den her historie netop med, at hun er flyttet væk, at hun har forladt sin venindegruppe, og den eneste veninde, hun har tilbage, er denne her veninde som er den eneste, der gider at besøge hende i København og holde kontakt formentlig. Vi mm. ved ikke, om det er hende selv, der har afskåret kontakten, men formentlig, altså man kunne forestille sig, at, at det måske også er resten af den her venindegruppe, som ikke er lige så gode til at øh, holde fast og tage initiativ og orke øh, planlægge at skulle til København og sådan noget. Ikke? Og der tænker jeg i hvert fald noget, der sådan skammer lidt i hjertet for hendes, fra hendes synspunkt, hvis man skal gå over i hendes... Hende, øh, der bruger i Ja, lige præcis. Øhm, så, øh, så, så er det det her med, at hende, der skriver ind, siger, øh, jeg har ligesom sagt til hende, kan hun ikke skrive til sine egne veninder, om det her folk, hun ser til dagligt, i stedet for at skrive til mine veninder. Og det, vil jeg sådan, det fik jeg ondt i maven over, fordi jeg føler jeg jo slet ikke, hvis jeg, havde, hvis jeg nu flyttede til Jylland, og så så jeg ikke til dagligt dig eller øh, alle mine andre veninder længere, fordi I gad ikke komme og besøge mig, eller jeg gad ikke komme til København, eller det var for besværligt, og jeg startede et nyt studie, og jeg snakkede med nogle andre, så ville det altså ikke betyde for mig, at I ikke længere var mine veninder. Mm. Altså, det ville bare betyde, at nu var vi lige lidt værd for sig, men at hvis jeg havde brug for jer, eller hvis I havde brug for mig, eller når vi øh, kommer til København, så er vi jo selvfølgelig stadig veninder. Øhm, med mindre andet aftalagtigt. Og, og det vil jeg altså få det rigtig dårligt over at rejse væk Fø selvfølgelig have en frygt omkring sådan, okay jeg flytter til en anden by væk fra alle jeg kender, bliver jeg mundt glemt mister jeg må nogen, alle de der utikkerhedsfølelser som kommer med og når jeg, der så, når jeg så oplever noget som for mig er ubehageligt, som hun jo føler det her med navnet er at så skriver jeg til mine gamle veninder og siger, hey synes I ikke det her er underligt og så får jeg at vide en anden, hey, kan du ikke skrive til dine egne venner? De er ikke dine venner mere. Mm. Det synes jeg er sådan lidt sådan, hey, prøv at høre, det har altså været hendes veninder. Hun må selv bestemme om det, er, det. Du kan ikke gå ind og beslutte, at det ikke er hendes veninder længere. Nej. Altså. Men det jeg til gengæld godt kan forstå lige præcis i den her ja. sammenhæng mod ordformuleringen, eller formuleringen kan være, at den skulle have været lidt anderledes. Ja. Men jeg kan godt forstå, at personen, der skriver ind til os, efterspørger Øh, om, om hun ikke kan vælge nogen andre mennesker, som ikke også kender søsteren. Altså det er jo ja. det der med det er ret sårbart, når det ja. er nogen søster, ja. der lige pludselig bliver ja. lagt ind i en gruppe og med screenshots fra Facebook ja. med, med hendes nevø, eller nevø. Ja. Altså sådan og, og, og delt blandt ens mm. egne veninder, hvor, hvor jeg kan godt forstå, at hun er sådan øh, hver ting kan have sin plads. Og hvis hun ja. også har en venindegruppe i København, så kunne det være, at det var dem hun skulle tale med lige præcis mm. det her om. Altså tanken i det forstår jeg godt. Ja. Øh, selvfølgelig en, en, en ærgerlig formulering i forhold til at afskrive hende, øh, deres fælles vennegruppe, hvis hun stadig ser dem som, som veninder alle sammen. Ja, Men man kan det er i hvert forstår... fald hårdt at få sådan en besked. Ja, og, og det, det er jeg fuldstændig enig i. Særligt hvis man i forvejen måske sidder og føler sig lidt øh, glemt og alene ja. i, i, i København. Ikke? Men jeg vil sige, at pointen synes jeg er ja. rigtig. Altså jeg synes virkelig, ja. at hvis man endelig skal øh, bagtale nogen, ja. eller være sur over noget, eller have ja. en eller anden form for bekræftelse i, at det er også tavlet, mm. så, så, så man er man nødt til at vælge nogle mennesker, der slet ikke er, er infiltreret i, i det ja. på samme måde fordi det er jo syg, hun må jo selv være inde i gruppen nærmest, eller har hun lavet en anden gruppe. eller sådan, men det er jo Jeg tror, hun har skrevet søster. separat til ja. hver veninde. Ikke? Men det, er sådan, at det er jo hendes søster, og det er jo hendes søster. Jeg tror, at grunden til hendes noget. resonemang har formentlig været, de kender jo situationen. Ja, ja, det jeg de også, kender jeg. søsteren, de ved, hvad for en relation jeg har til den her familie, de ved, hvor meget jeg har snakket om navnet Oliver, eller hvad det nu kan være. Øhm, så de er bedst til at vurdere, er det her ikke rigtig dumt. Mm. Øh, hvor mine venner i København, de har ligesom ikke nok øh, baggrundsviden til at vurdere det. Ikke? Og så kender man jo godt selv, det gør jeg i hvert fald, at, at man spørger nogen, som man tænker, de vil nok give mig ret. Ja. De... Det er netop der. Jeg tænker, det vil være smartere at spørge dem, som ikke ja. har nogen personlige <laughs> ja. aktier i det her, ja. fordi det er nemt nok for øh, ja. for Simone og Lotte over fra øh, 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 mødergruppen ja. at sige hold kæft, hvad er de også i dine ja. gamle venner. Åh, ja. oh, noget møg og ja. ikke tage dit navn og sådan noget. Ja. Det er jo gratis for dem. Ja, så kan, altså sådan, hvorimod de andre bliver også sat i en ret ubehagelig situation, ja. fordi de også kender øh, sikkert ja. søsteren, og også har også mødt ja. øh, nevøen og også kender veninden. Ja. Eller sådan, så, så er det jo ubehageligt. Så sidder de jo ligesom en lus mellem to negle. Ja. Øhm. Det er jo også derfor, de siger jo også, de her veninder, de siger jo til hende, der skriver ind her, lytteren, der siger de jo, vi vil helst ikke have, at du går videre med det. Ja, og det synes jeg jo også er irriterende. Ja. Det bliver jeg også. Fordi så hold kæft med, at hun overhovedet skrevet. Synes du det? Ja. Fordi så hvis, så det, jeg, hvis jeg hører hvis kan, et eller andet, hvis, hvis, jeg hører, hvis jeg hører om nogen, der har sagt noget grimt om dig eller noget et eller andet, så skal jeg ikke sige det til dig, medmindre at du gerne må gå hen til den person og sige, at jeg har sagt det. Ja. Okay. Det er, det er faktisk er godt at vide. Altså sådan, det, det, har jeg sådan, jeg har altid haft den der, nej, men det er fordi, hvad skal jeg så bruge informationen til andet, end jeg bliver ked af det? Jamen, jeg så må jeg må, ikke, måske bruge den ikke... til sådan, så gider jeg ikke rigtig snakke med dem mere, eller? Ej, altså, jo, altså hvis du, møder nogen, hvis du møder Lasse og Julian og Sara og Amalie, og de sidder og sviner <laughs> mig til, så må du da gerne sige det til mig, fordi så er der noget helt galt. Hvis du møder en eller anden ra random person, mm. eller hvis, du ved, hvis der er noget konflikt, eller hvis en af vores fælles bekendte får sagt noget lidt uheldigt af mig, eller mm. Simon, eller hvad ved jeg. Men at, du, at jeg ikke må konfrontere personerne med det, så ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge informationen til, andet end at jeg bare vil blive sygt ked af det. Mm. Øh, jeg har altid haft den der med, hvis man siger noget videre, eller hvis man ligesom lige pludselig åbner op for noget, der kan blive ret konfliktfyldt, så er man også nødt til... Selv at være sådan, okay, men så vil jeg selvfølgelig også, så har jeg også en aktie i at prøve, for det har løst. Fordi okay. det, er jo, det er jo nemt at sidde og være de der veninder, og så sige, se alt det her har hun skrevet om din mm. søster, og nik og sådan noget. Nej, men du må ikke sige, at vi har sagt det. Eller sådan, okay, men nu går jeg så bare rundt og er sygt frustreret. Øh, og kan ikke komme ja, jeg videre. synes, den er kompliceret, den der. Altså, jeg, jeg synes i hvert fald, ja. at, at man skylder som regel. Det, det er, alle situationer der kan være unikke, mm. men jeg har i hvert fald siddet et par gange i mit liv, hvor der er nogen, der er kommet med sådan noget der information, hvor jeg levede mit bedste liv, og lige så er der en eller anden random person, der har shit-talket et eller andet, og så er der nogen, der skal fortælle det til mig, men de siger bagefter, men du må ikke sige det. Du må, altså, og så er jeg sådan, okay, så nu er jeg så ked af det, sur, frustreret, føler uretfærdighed, øh, men jeg må ikke gøre noget. Hvor skal alle de her følelser så kanaliseres hen? Ja, men jeg forstår det godt. Jeg forstår det godt. Ja. Men jeg synes, den er kompliceret, fordi man kan også godt sidde og tænke, jeg er også illoyal, hvis jeg ikke siger det. Ja, så, altså, så må man også vælge, hvem man er med. Altså, eller sådan, så hvis, hvis de her, altså så vi har godt forstå, men, mm. men man kan jo heller ikke være lige lojal over for to, der er imod hinanden. Så, må, man det. jo, så må man jo på en eller anden måde være sådan, men hvem synes jeg, der bliver mest uretfærdigt behandlet her? Og man kan jo godt, det er jo ikke, men i virkeligheden så kan det også være, at man hjælper til at løse konflikten, fordi så siger man det her, ting, mm. og så får hende det her der videre, så må man jo så bare aftale med hende, du må godt sige, at jeg har sagt det, og jeg, og jeg vil måske i virkeligheden godt lige selv have lov til at sige, at jeg har sagt det først, og at jeg har sagt det, fordi jeg synes, det er en lille smule ubehageligt, og jeg håber, at de her to mennesker kan finde hinanden igen, så jeg synes, det var bare nødvendigt, eller hvad ved jeg, så må man finde sin egen undskyldning for, hvorfor man mm. har gjort det. Eller man kan også bare sige, at du må godt sige, at jeg har sagt det, øh, men, men vær venlig at gå til mm. hende på en ordentlig måde, eller altså sådan, men... men men, men, men det er jo svært at være lige lojal, lojal over for begge to, fordi du er jo allerede illoyal over for den anden person, når du har sladret. Jamen det er der, det, men, det, men du er også illoyal over for den, du skal fortælle det til, hvis du ikke siger det. Ikke? Så det er jo sådan, du, du, står jo allerede i en dårlig, altså, du står jo allerede i en situation, hvor sådan, hvis du ikke gør noget, så føler du dig illoyal over for hende, der skriver ind. Jeg vil, jeg vil bare ikke føle mig illoyal. Det var faktisk, hvis, hvis, ikke jeg sagde. Lad os sige, det var noget om, at, ja. at jeg fik nogle informationer om dig. Ja. Der var nogen, der var sådan der, mimi, vi synes, du er irriterende, ja. og dit, du, et ja. eller andet. Så vil jeg jo virkelig være sådan, jeg vil ikke føle mig illoyal ved at holde den info for mig selv. Jeg vil mere føle, at jeg måske beskyttede dig og tænkte, så længe jeg ikke selv havde ja. siddet og været sådan, ja, ja enig, mm. det dit så havde jeg jo været sygt illoyal. Mm. Men hvis jeg havde været sådan, nej, ja, det er jeg faktisk ikke enig i, og ja. nu synes jeg lige, vi lukker den her ned, ja. hvad, hvad ved jeg, så havde jeg aldrig nogensinde givet sige det til dig, for jeg havde været sådan, det, det, det fuck de der, hvad skal ja. du bruge den information ja. til? Øh, du går og hygger dig, og, ja. og, og det kan du ikke bruge til noget Jamen Jeg er helt enig i, at de der veninder... De burde i virkeligheden nærmest ikke have sagt det, fordi de godt ved, at det er blevet i talesat før. Det har været konfliktfyldt. Nu, nu bliver det bare rådet op igen, mm. og der er endnu mere dårlig stemning. Men nu har de sagt det, og de har også sagt, du må ikke sige det videre. Eller det vil vi helst ikke have. Mm. Så, så det bliver vi også bare nødt til at forholde os til. Hvad skal hun så gøre? Altså, skal hun konfrontere? Hvad vil du gøre? Skal hun konfrontere? Øh, sin veninde igen og sige, hej nu har du skrevet en gang til, til dem, jeg blev sgu da sur sidst, øh, og der sagde du, du godt lidt forstod det og sådan noget, hvorfor gør du det igen, eller skal hun ignorere det og komme videre, eller hvad hvad hvordan vil du have det? Jeg var blevet så fucking sur, og jeg havde været sådan der til mine veninder, hold jeres kæft, jeg snakker med hende, og det gør jeg nu. <gulænger> og ellers så kunne I have været stille. Så kunne I have været med at sige noget. Her, de kommer ikke til, det kommer aldrig tilbage på jer. Jo, skal det være, hun skriver, hvorfor sagde det? Mm. Og så kan de sige, fordi ja, er du er tavlig. Altså, fordi du sender øh, screenshots af vores venindes søsters barn ind i en gruppe, og skaber der over vedkommende hedder Oliver. Altså sådan, undskyld, men sådan her, det er tavligt, og hvad skal vi bruge? Altså, Du skal mm. slet ikke screenshot folks børn, altså, eller du ved sådan på den der måde. Jeg synes bare, mm. det er sådan livet it alone. I bor på to forskellige dele af landet, uh, altså sådan noget, i en gang i samme by. I har ikke, I har ikke noget fælles liv. Ja, og, og, og det er bare det der med, lige så snart, det må jeg bare sige, lige snart det bliver noget med familie, så er det bare ekstra sårbart. Mm. Altså, hvis der var det nogen, det der sendte årsøt. mine brødre ind i en gruppe til mine veninder, og var sådan noget, at se Lukas skæg eller se Oliver, hvor han har fået en kæreste af en ung gravid, og den skal barn skal også hedde Max, eller sådan noget. Mm. Altså bare blevet sur på en helt anden måde, fordi du sådan, at du skal slet ikke tale om mine brødre. Mm. Altså, altså, på samme måde kan jeg godt forstå, at du skal ikke tale om min familie inde i vores venindegruppe. Nej. Det kan du da tage med mig, så. Ja. Det er da det eneste rigtige sted, du kan komme. Mm. Det er da til mig. Du skal da ikke bagtage min søster med min ven... altså Altså, sorry, men det er det, så jeg havde, jeg havde bare taget den 100 procent. Og jeg har også været sådan, nu er det nok. Mm. Altså, nu, nu stopper festen. <laughs> Ej, men det gør den da. Nu vil du være, nu hedder personen Oliver, og så hedder personen Oliver, og nu skal du stoppe. Altså, altså jeg vil også virkelig sige, hvis, hvis, hende, hvis hende, tilfældigvis, som er blevet sur og slutter med, ja. så kan jeg virkelig berolige dig med, at Altså, der vil gå to et halvt sekund, og så vil du aldrig forbinde det navn med den søsters barn, igen. Altså, du vil møde så mange andre oliver på din vej. Mm. Der vil være fyldt med oliver i børne, vuggestue og børnehave og skoler og arbejdspladser. Og altså, sådan, jeg, jeg kan huske, at da min søster blev født, så ville mine forældre have, at hun skulle hedde Mathilde. Det er også det, hun hedder. Og det ville jeg bare ikke have, fordi der var en i min klasse, der hed Mathilde. Og så forbandt jeg hende med hende. Øh, og det følte jeg var super mærkeligt, fordi det, det var jo. Jeg kender jo en Mathilde, og det er den Mathilde. Mm. Og, og så gik der jo en måned, og så var den eneste Mathilde, der fandtes i min verden, min søster. Nu tænker jeg jo kun på min søster, når jeg hører ordet Mathilde. Mm. Så jeg tror også bare sådan, det er jo noget, der hun tror på en eller anden måde, betyder rigtig meget, fordi hun er i den der baby og har gennemtænkt det her navn, og sikkert fundet 17 betydninger af, hvad Oliver står for, øh, og alle bogstaver repræsenterer et eller andet øh, fantastisk. Og, og lige om lidt, så er det bare et navn. Mm. Ligesom alle andres navne Og så vil du møde en masse mennesker der hedder Oliver Du vil ikke engang tænke at det hedder min søn også Fordi det bare er bare et navn mm. Ja det er nok rigtigt nok jeg, også, altså sådan, jeg kan jo godt til dels det, er det jeg har startet ud med at sige Jeg kan godt forstå at navne kan have en meget stor betydning for folk Altså det vil jeg 100% godt anerkende Det forstår anerkende. jeg også Jeg forstår det, bare ikke at betydningen bliver mindre af at andre også kalder nej, det Nej men, det, men, men, men bare for at sige Jeg kan godt forstå ja. at navnet betyder noget øh, For hende mm. men, men jeg tror hun er nødt til at tænke over Om der er mere i det Altså fordi, fordi jeg kender godt, at jeg lige pludselig bliver syg irriteret på nogen, så jeg må sure på nogen over noget, jeg tror er, er, er grunden til, at jeg sur ja. på dem. Men som regel, så ligger der bare noget mere bag. Så er det fordi, at jeg savner vedkommet og føler mig svigtet, eller det er fordi, jeg føler mig ensom, eller fordi jeg føler mig utilstrækkelig, altså om, i, i noget i relationen, eller generelt mm. i mit liv, og så sammenligner jeg mig med de her mennesker, og så føler jeg, at altså sådan at de irriterende, fordi der er noget, der lykkedes bedre, eller hvad ved jeg. Mm. Og så kommer der nogle grimme følelser frem, som så nogle gange kan manifestere sig i sådan noget, eller det mm. her. Yeah. Synes jeg ikke egentlig også? Altså hvor jeg lige pludselig begynder at tale grimt om personerne. Mm. Og så er det først, når jeg sidder og alle de her øh, lidt taglige ting, hvor jeg lige pludselig begynder at tale dårligt om en person, som ikke har gjort mig noget, men som jeg bare på en eller anden måde er blevet irriteret på, fordi mm. der er noget dårligt inde i mig, eller noget usikkert inde i mig, mm. at det der, jeg tit opdager, når jeg sidder der og føler mig så patetisk, at lige pludselig begynder at bagtale nogen, som lever deres bedste liv. Ikke? Mm. Og, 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 prøve at få andre til at bekræfte mig i, at det faktisk er de andre, der har problemet, og det er mig, der er den fede. Mm. Ikke? Det er jo en klassiker. Det har alle yeah. ja. prøvet på et eller andet tidspunkt yeah. i deres liv. Og jeg tror bare, det er vigtigt at, at tage sig selv i det, når, når det sker. Og så være sådan... Det er jo som regel altid et eller andet i en. Der er også tit andre mennesker, der er røvirriterende. Det vil jeg gerne anerkende. Jamen, sådan er det bare. Men, men, men det er også tit noget inde i en selv. Mm. Altså særligt det der med, hvis det er gode venner, hvis det er gamle venner, hvis man er flyttet, og man er, Altså sådan, så, så, prøv i virkeligheden for, også for at få fred selv, fordi det værste i verden, at andre mennesker har så meget mm. magt over ens humør, og de render rundt og ikke engang aner det. Mm. Hende, hun lever der bare, hende derovre i, i, i Jylland, hun lever da sit bedste liv med sin søn Oliver mm. og sin familie. Jeg ved ja. ikke, at der sidder en i København og sådan der er rasende og laver der voodoo-dukke hver eneste to dag. to Oliver her ja. i landet. Ja. jamen, det er det. Så, så, sådan, hvis, jeg var, hvis jeg var personen, der var sur, så ville jeg virkelig prøve at se lidt indad. Og jeg vil også sige til personen, der har skrevet ind til os, måske hun skal prøve at være så mig til min begravelse. The bigger person. <laughs> og, øh, <laughs> Ej, men at være sådan, okay, fuck, jeg synes, hun er irriterende, men jeg, må, jeg, altså, jeg vil næsten få også lidt ondt af hende. Mm. Altså, fordi sådan, at, hvorfor reagerer okay, Okay, så du vil ikke give hende det råd, som du selv vil gøre? Ej, som du det sagde var før? aldrig en god idé at overfuse nogen. Altså, sådan, det nej. er det jo ikke. Altså, så det kommer man i hvert fald, det er ikke særlig konfliktløsende. Det er bare dejlige dejligt øh, forløsende mm. i korte sekunder, og så bliver det bare endnu værre bagefter. Ikke? Mm. Så nej, jeg vil aldrig råde nogen til at blive skidesur sur på andre. Men altså godt, man kan tale bestemt, sætte en grænse, men derefter også sige, men har du lyst til, at jeg kommer til København, og vi lige sådan der taber ind hos hinanden og finder ud af, altså, eller er du okay, eller er der noget andet? Mm. Altså sådan, og så prøv faktisk at være omsorgsfuld og være sådan, ja. prøv at høre her, pigerne har sagt det her til mig, man kan også lade være at gøre det så voldsomt, og så sige, Sofie har sagt det her til mig, og så lade være at nævne, mm. hvis de andre også har sagt det, så det ikke føles som om, alle er gået bag om ryggen på ja. hende det gør mig, det skal du bare vide, simpelthen så ked af det, at du screenshotter min søsters barn, sender det til til, til vores veninder, øh, uden at konfrontere mig med det, vi har endda haft den her snak før, det føles sindssygt grænseoverskridende, rigtig ubehageligt, øh, og det gør mig både vred, men også ked af det, øh, så jeg så, har så virkelig brug for, at, at nu lader du gå på det her, mm. men samtidig så også være sådan, men, men jeg vil også, men jeg savner dig også, og jeg, jeg kan ikke forstå, hvordan vi er kommet herud, og kunne du have lyst til, at jeg øh, kommer til København og, og møder Oliver og, og, og så vil lige tjekke ind hos hinanden, og mm. er alt okay? Og så kan hun jo der også mærke, når hun er ved veninden, skulle der være noget andet? Altså, mm. sådan, hvor, hvor stammer al den her vrede og frustration og, øh, og sådan her bitterhed i virkeligheden fra? Ikke? Ja. Altså. Jo, Jamen, jeg, ja. jeg tror enten så vil jeg. Enten vil jeg gøre det, du siger, men meget vigtigt ikke sige, at jeg har hørt fra alle pigerne, fordi det er så voldsomt. Altså, og det er jo, så vil hun for alvor føle, hun har virkelig mistet de der gamle veninder, og de er ikke henne, så der er ikke noget, noget, nogen lojalitet mellem dem. Og det kan man godt få lyst til, når man er lytteren, ligesom at sige til hende, se selv, det er mine veninder, og du skal ikke skrive grimme ting om min søster til mine veninder, fordi det er mine veninder, de siger det til mig. Mm. Og det bliver sådan lidt magtdemonstrationsagtigt for mig, øhm, og kommer til at handle om noget lidt andet end det navn i virkeligheden, eller den konflikt der. Øhm, så, jeg vil, så jeg vil helt klart, øh, også hvis jeg skulle nævne det, så vil jeg sige en veninde. Jeg øh, har sagt det her, og jeg troede, vi havde snakket om det, og jeg synes, det virkede, som om du forstod godt, at jeg synes, det var grænseoverskridende. at stoppe med at sige, jeg synes, det er grænseoverskridende, du skriver til mine veninder, men at sige, jeg synes, det er grænseoverskridende, at du skriver til vores fælles venner, som kender min søster, og, og, at du ikke siger det til mig, men at du snakker om mig til vores fælles veninder bag min ryg. Øh, fordi vi er jo mega gode veninder, og du skal da komme til mig, hvis der er noget, der handler om mig. Det, vil, altså, det, det tror jeg bare er en vigtig formulering for, at du ikke får en, der stejler for der siger, at det er også mine venner, og jeg skriver ved folk, der det passer meget til dem. Øhm, men, men jeg synes også, hun skal mærke efter, hvor meget energi hun gider at bruge på det. Fordi det her er også, altså det er så åndssvagt en ting. Det er så åndssvagt. Sådan helt ærligt. Og så lille en ting, og så meget en ting, som om fem år vil være sådan gud, altså sådan en laughingstock. Hvor er det, hvor tænk, kan I huske dengang, at hun blev så sur over, at min søster fik en søn, der hedder Oliver? At, at jeg nogle gange kan have det sådan, eller rimelig tit kan have det sådan, er det værd at bruge mere energi på? Er det værd at bruge mere af mit liv på? Skal jeg ikke bare hygge mig, og skal hun ikke bare hygge sig? Ja, nu har hun fået det ud, hun har skrevet til, til øh, vores veninder, at, øh, at hun synes, det er pisse irriterende igen. Det er, hvad det er. Være er det ikke. Det sker, du ved, altså det, det gør ikke noget. Veninderne synes, det er åndssvagt dig. Det er ikke fordi, der er nogen, der synes, hun er latterlig. Der er ikke nogen, der synes, hendes søster er dum. Altså, det er, der er ikke, sådan, der er ikke egentlig en stor skade. Det er mere sådan, ja, yeah, ja, yeah, fuck det. Det, altså, sådan, det. det tror jeg egentlig vil være det, jeg vil ende med at gøre, fordi hun har taget den en gang. Hun har sagt det. Veninden har sagt, hun forstår det egentlig godt nogenlunde. Så sådan, gider jeg tage den igen og så ja. måske igen, og så altså, er livet ikke lidt for kort, og har vi ikke federe ting at gå op i, altså det, det, vil, jeg, det, vil, jeg, det vil nok være min go-to, og hvis det mm. så, du ved, åd mig op, og jeg tænker på det hele tiden og sådan noget, så vil jeg tage nummer to, øhm, men, men jeg vil nok først prøve at se, kan jeg ikke bare, kan jeg ikke lige glemme det, og så bare ses med hende, og så kan du være, at hun selv bringer det op igen, og siger, hvis, hvis hun begynder at sige igen, det er fandme også dårligt, det med olie og oliver, så kan man sige, nej, det er det altså ikke, og nu må, nu må du lige holde op. <laughs> det, er, det er fandme lidt underligt, at du går så meget op i det. Ja. Og, og så kan man måske sige, og jeg fik også at vide af Sofie, at du skrev til hende igen, og screenshot min søster, jeg synes, at det er lidt underligt gjort. Men, men hvis hun ikke bringer det op, og hvis de kan hygge sig, så, så tror jeg godt, så kan man glemme det, og så glemmer veninden det også. Og så pludselig så netop, som jeg sagde før... Det gør ikke som en, der kommer til at glemme Nej, det. men det tror jeg, hun gør, fordi hun er så også postpartum. Mm -hmm. Efterfødsels, øh, hormoner og, og, sidder alene i København og har lige fået en søn. Og, øh, der var gået et halvt år fra første gang, <tøk> hun gjorde det, så gjorde hun det igen. Ja, ja, men det er der stadig, hvis du blev mor for et halvt års tid Nå, siden, ja, ja eller ja, inden for et år. Lige, så det er i hvert fald ikke lige glemt. Nej, men postpartum var nærmest syv år, ikke? Altså, det, <tøk> Ja, altså, før at dine hormoner har stabiliseret sig, før at din krop har fundet tilbage. Det er jo ikke for sjovt at blive mor. Altså, det må jeg bare sige. Det er nogle store kræfter, der reagerer, når du går igennem den der graviditet, og du føder, og du er i barsel, og du føler dig ensom, og du ammer, og du skal have ja, er du, søvnløs. Jeg kan altså mange møder, der ikke er blevet helt, har tabt sutten fuldstændig, ligesom det der. Skat, alle har tabt sutten på den ene eller den anden måde. Du kender ikke en mor, som ikke bliver... Altså, hvis du måler vores hjerner, så bliver man BIMS. Hormonelt bliver man BIMS. Det er fuldstændig ligesom at have galopperende PMS konstant. Ja. ja, ja så det, ja. det er bare for at sige, det synes jeg også, at man bare lige skal tage i betragtning, at når ens veninder bliver mødre, så, så er det bare... Det, det er et andet game, og, det, og, og du kan ikke vide, hvordan hun har det derhjemme. Du kan ikke vide, om hun ikke sover om natten. Du kan ikke vide, om hende og hendes kæreste har det mega dårligt, fordi de lige er blevet forældre, og de ikke har tid til hinanden. Eller det der barn er vildt svært, eller hun føler sig ensom. Eller hvad der nu kan være, som bare følger med moderskabet i 99,9 procent af tilfældene. Og derfor så synes jeg godt, at man måske kunne sige, at det går sgu nok over. Hun kommer til at lande i det, og så kan det godt være, at hun er også selv på den anden side og tænker... Hold da op, det var da lidt voldsomt, jeg reagerede på det med Oliver. Mm. Ja, altså jeg var klart gået med, med at konfrontere. Ja. Men, men det er også fordi, jeg synes, jeg er helt med på, at man kan, kan blive mor og sådan noget, men, men det er jo ikke en undskyldning for at gå bag om ryggen på folk og screenshotte hendes søster er også lige blevet mor. Eller sådan. Det er jo stadig sygt grænseoverskridende adfærd. Og hvis man skal være veninder, jeg havde ikke kunne hænge ud med dig, hvis jeg vidste, du havde screenshotet min lillebror og hans barn og sendt det til vores fælles veninder. Så havde jeg ikke kunne hænge ud med dig uden at sige det. Mm. Så havde jeg simpelthen været, jeg havde kunne slippe det, fordi jeg synes, det har været sådan der, så ubehageligt. Ja, men det er jo også derfor, jeg siger, hvis du kan slippe mm. det, ja, ja, det hvis bare, du kan finde altså... det i dig selv, og det er jo svært at forestille sig, før man selv sidder i situationen og mm. har en masse følelser, men hvis du kan slippe det, hvis du kan finde omsorgen for, for at din veninde lige er blevet mor over, og også er flyttet væk, og også er alene, og bla bla bla, og hun nok... Der er nok nogle andre ydre faktorer, som påvirker hende lidt, for hun var måske ikke lige så bims før. Hvis du kan finde det i dig, og du kan slippe det, og du kan glemme det, så vil jeg sige, så gør det. Og hvis du ikke kan, hvis du bliver pisse sur hver gang, du ser hende, så må du jo gå med den anden. Ja, eller altså, du kan gå med et eller to. Der er ikke ja. noget, der nødvendigvis er bedre end det andet, synes jeg. Det kommer altså, jo ja. an på, hvordan man har det ja. i situationen. Men i hvert fald, så kan vi blive enige om, at Oliver er et navn, som alle kan bruge. <laughs> alle kan bruge det. Ikke? Alle må bruge det. Og det er et dejligt navn. Ja, det er et flot navn. Det er et rigtig skønt navn. Jeg vil, jeg vil have kaldt dig det. <laughs> ja, ja. Men det, jeg ville jo også selv, da jeg var barn, have heddet Olli, ja. går ud fra, hvis jeg selv kunne have valgt. Ja, det fordi det. det. var det, jeg valgte med lille det hed, ikke? Jo. Nu ville jeg hedde Ian. Det, tager det, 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 det var det for i dag. Nej. Du, var selvfølgelig heller ikke nogen at kalde det lige nu. Det, jeg kan da selv hedde Ivan. Det, jo være det, der, det var jo det, det, der ville være tageligt i den her situation. Ikke? Det ville ikke være mit barn nærmest. Det ville være, hvis jeg hed Ivan, fordi du ville hedde Ivan. <laughs> Jamen, det vil jeg blive sur over. Men det vil, mig, Næste gang, vi laver et afsnit, så hedder jeg faktisk Maria Jensel. Ja. Og Maria, hun synes slet ikke, det er mærkeligt. Jamen, det tror jeg ikke, at jeg ikke synes, det er mærkeligt. Men jeg synes, jeg er bare ligeglad. Altså, det er, sådan, det er da jo lidt underligt for dig, og sådan, det må være lidt mærkeligt at gå rundt, men du må møde det mange være, mennesker, der Det er underligt siger, for dig, at der <laughs> sidder sådan en uhyggelig creep herovre, og lige pludselig har taget <laughs> hele dit navn. Jamen, som jeg sagde, så synes jeg, at Jens selv er lidt specielt, men, men, men resten af navnene, det er altså... Do, do you, ja. Nå, men Ida, vi er færdige for i dag. Mm. Skal vi ikke sige det? Jo, lad os sige det. Tak for i dag, og vi ses i, i næste uge, hvor vi selvfølgelig også skal køre herhen i en dejlig elbil. Ja. Mm. Vi tager næsehornet igen næste uge. Okay. Det var også en god bil. Mm. Næsehornspinden, som også ligner meget noget fra under vandet. Da de kiggede for så under vandet. Jamen et havdyr. Nå, også et havdyr. Okay. En valg måske. Mm. Ej, Nej, vi må lige se. Vi skal vi skal give en alle bilerne dyre dyre. Uh, dyr. Ja. Dyre navne skulle jeg tage sige. Det er ikke det det hedder. Vi dyr skal dyr bare Ja. Vi skal give dyre. Vi skal bare give dem dyr. Ja. Farvel.